skal det handle om vilde svin. Jeg kan byde velkommen til morgenbordet til Birgitte Frederiksen, der er afdelingsleder i Natur og Miljø, og August Storm Carlsen, der er skov- og landskabsingeniør i Natur og Miljø. Godmorgen og velkommen til jer begge to. Tak. Og det, det jo skal handle om, er, at ja, i går der var der besøg af miljøminister Lea Wermelin her i det sydfynske vode for at se kommunernes idéer til, hvordan man kan blive lidt mere vilde og få meget mere biodiversitet. Og det er jo et ord, man hører tit, men altså, hvad er det egentlig, det dækker over ordet biodiversitet? Hvis man skal sådan lige forklare det ganske kort, så dækker det over den, hvad skal man sige, den biologiske mangfoldighed. Altså, hvor mange forskellige fugle, sommerfugle, svampe, planter og så videre har vi i vores natur. Og hvorfor er det vigtigt? Altså, der er måske nogen, der siger, at måske kunne man godt klare sig med en slags myg. Altså, der er rigeligt dem. Det kan du have ret i, men der er faktisk ret stor enighed blandt videnskaben om, at hvad skal man sige, tilbagegangen i biodiversiteten er lige så alvorlig en krise for livet på jorden, som klimatruslen er. Og vi kommer ind på meget mere om, altså, hvilke initiativer der er og så videre, men det, jeg forstår, Birgitte, det er, at det er jo ikke noget, kommunen kan klare alene, så jeg kan man sige i virkeligheden tre ben i går på. Den ene er selvfølgelig, at kommunen på sine arealer sørger for at tage forberedt for det her, men så skal I også have borgerne med. Ja, nemlig. Det er fordi, vi har begrænsede arealer, kan man sige, i Svendborg Kommune, hvis vi tager os som selvstændig. Men der er masser af borgere derude, som har arealer og har haver og så videre, som kan gøre noget for at fremme biodiversiteten, og det vil vi prøve på at lave en kampagne for nu her, i forbindelse med vores deltagelse i den her vildeste kommune-konkurrence. Men faktisk havde vores natur- og miljøudvalg også inden bevilget nogle penge til, at vi kunne lave et handlekatalog i forhold til, hvad kan man gøre som borger. Og det der med den vildeste kommunekonkurrence, det er jo blandt andet derfor, lige at Wermelin var her i går for at sige, men der er sgu en konkurrence i gang, hvor kommunerne simpelthen skal battle. Jeg er ikke sikker på, at det her i det sydfynske er nødvendigt, fordi der har vi måske lidt mere fokus på naturen end så mange andre steder. Men det tredje ben, vi også lige skal have med, det er jo dem, som har rigtig meget jordmasse også, nemlig landmændene. Ja, landmændene, yes. Fordi det er jo dem, der ejer det største areal her i Svendborg Kommune, og landbrugsarealer, altså der, hvor vi dyrker fødevarer, det er jo en monokultur, så der er ikke så meget biodiversitet i en mark. Men og du siger monokultur, så er det fordi, enten så dyrker de det eller det, men ja, det er ikke. For eksempel hvede, og så er der kun den type af flora der, og begrænset blomster og dyreliv der. Så i princippet, så handler det om at tage landbrugsjord ud, hvis man virkelig skal gøre noget. Men det koster jo nogle penge, kan man sige. Så det gør landmanden jo ikke frivilligt. Han skal jo tjene penge på sin jord. Og der har I et incitament, vi kommer tilbage til. Men lige om lidt skal det handle sådan mere konkret om, hvad det er, man kan gøre, og hvad det er, kommunen gør for at hjælpe biodiversiteten på vej. Det er lige efter god musik her fra Drew Sycamore. Nu er klokken blevet 11 minutter over 8. Det her er nummeret Take It Back. Her til morgen har jeg hyggeligt besøg i studiet af Birgitte Frederiksen, der er afdelingsleder i Natur og Miljø, og August Storm Carlsen, der er skov- og landskabsingeniør i Natur og Miljø. Og det handler om, det er biodiversitet i Svendborg Kommune under sloganet Vilde Svend. Og altså, en af de ting, som du snakker om, der skal til, det er jo det her med, at man får borgerne involveret. Og der ved jeg, at I arbejder på en masse ting, både på de sociale medier og så videre, ikke? Jo. Vores deltagelse i det her vildeste kommunekonkurrence, der skal vi have lavet en hjemmeside, hvor vi ligesom kan inspirere borgere til at lave simple tiltag, der kan øge biodiversiteten hjemme hos dem selv i privat i haverne. Vi vil også lave en Facebook-gruppe og en Instagram-profil. Og det er så meningen, at vi gerne vil have den borgerdrevet på et tidspunkt, fordi et af, hvad vi kommer med, er idéer inden for os. Men der er jo så mange steder, man kan søge sin information, og borgerne er rigtig gode til det. Men vi ligesom får samlet en platform, kan man sige, hvad vi gør ved Svendborg. Og så håber vi, at det vil smitte lidt, kan man sige, så naboen måske også hopper med. Fordi det her med at lave sin have vild, det kan jo godt se lidt uordentligt ud, eller som om man var doven eller et eller andet. Men det er faktisk med vilje, at man gør det her. Så det prøver vi også at give et spark til, om man kan gøre det lidt vildt med vilje. Jamen, det vil jo opgøre med konventioner, ikke? Altså, hvad er pænt og hvad så ikke? Altså, jeg har efterhånden nu lært det der med, at man behøver altså ikke slå hækken inden Sankt Hans. Det er bare noget, man altid har sagt, for at huske det måske, ikke? Jo. Jamen, altså, helt sikkert. Og så, det handler rigtig meget om, hvordan vi ser på naturen, hvordan vi ser på vores haver, og hvordan at det er okay, at man lader hækken gro ind til fuglene er færdige med at have unger i,
inde i hækken, ikke? Og man måske lader græsset gro og lader et hjørne af haven rode med kvas og vilde urter og blomster. Det er den vej, vi skal, fordi sige, biodiversiteten er truet af tilbagegang af areal, hvor naturen kan få lov at være vild, og så er den truet af ødelæggelse af ynglesteder. Så vi skal have mere areal tilbage til vild natur. Så det, du siger, er min dovenskab med ikke at køre ting på haveaffaldet på genbrugspladsen, det er virkelig en god indsats. Den er helt fin. Det skal du bare blive med. Men jeg tænker, det er vel også det der med, altså, hvordan vi opfatter tingene. Altså, min kone, som er udenlandsk, da vi flyttede i hus, så kom det græsplænene, hvor vi kom ud i morgen, så var der mælkebøtter overalt. Og så sagde jeg, åh, nej, så siger hun, det er da, hvad er der galt med dem? Og det er vel, fordi vi har vedtaget, at mælkebøtter, det er noget stas. Jamen, det har vi. Det betragter vi jo som ukrudt, ikke? Men i virkeligheden, så er det jo måske en meget smuk, fin, gul blomst, som insekterne kan hygge sig i. Så... Men det er vel også, kan man sige, det mantra, vi skal have lagt ned over vores opfattelse af, hvad der er rigtigt og forkert. Jeg ved, jeg lavede et katalog med idéer til, hvad man kan gøre i Svendborg Kommune. Jeg ved ikke, om du kan prøve at komme med nogle af de ting, I har i på tapetet? Altså, det handler jo lidt om, igen, at lade naturen få lov til at blive lidt mere vild, få lov til at blomstre. Fordi når vi eksempelvis slår græs i rabatterne, jamen, så får urterne jo aldrig lov til at sætte blomster, og netop vores insekter har brug for blomsterne. Det handler også om, at vi får lov at rode lidt mere. Så når man fælder et stort gammelt træ, hvis nu vi har et sygt træ, som vi er nødt til at fjerne og fælde, jamen, så lader vi det måske ligge i parken til naturlig henfald, hvor insekter, svampe osv. kan få lov til at... Hvad skal man sige, at bo i det her fældede træ. Men så handler det vel også om borgernes accept. Altså nu ved jeg på Johannes Jørgensens vej i Svendborg, der har I jo kørt det her forsøg, hvor I ikke gør så meget ved de her midterrabatter. Og der har der set en eller anden, der har klaget over sig, hvad er der for noget uorden? Og det er vel noget, vi skal acceptere, hvis vi vil have biodiversitet, altså så kommer det ikke helt strømlignet. Det kommer ikke i den form, som vi måske er vant til at se stærkt plejede grønne arealer. Det vil se anderledes ud, og det skal vi vende os til. Men heldigvis så mærker vi også en stor folkelig opbakning til, at vi gør lidt mere vildt i kommunen. Og så skal vi så samtidig også sikre, at trafikale forhold og sådan noget er i orden, ikke? At der er udsigt, når man kører ud på en stor vej og sådan nogle ting. Så der er også nogle hensyn, vi er nødt til at tage. Så det kan ikke være vildt over det hele. Men ude i skoven, der er en del af det vildt, og I har en 50-årig skovstrategi. Ja, vi lavede en skovstrategi sidste år, og det er en 50-årig plan. Det er fordi, det her med skoven, det tager jo rigtig lang tid for at gro til. Og der har byrådet så vedtaget, at vi skal have 20% urørt skov i vores kommunale skove, og resten skal være biodiversitetsskov. Og det urørte, jamen det giver lidt sig selv. Det skal være urørt og få lov til at henfalde, som naturen nu gør engang. Så er der kun sikkerhedsfældninger, vi egentlig vil lave der. Og det er jo fordi, vi har jo også adgang til skovene, og hvis der er et tykt træ, der er ved at vælte, så bliver vi nødt til at fjerne det, så vi ikke får risikeret for det i hovedet, ikke? Ja. Men hvis vi skal nå i mål, så skal vi også have landmændene på banen, og måske også som borgere være klar til at give en ekstra hånd med. Blandt andet kunne man jo sælge landbrugsjord på folkeaktier. Det skal det handle om lige om et øjeblik. Først er det her et smut til Barcelona. Her er det i øvrigt fra Sydfyn. Bandet Barcelona, og stå op, gå ned. Klokken er blevet 20 minutter over 8. Jeg poppede nok. Jeg plejede ikke at indramme fejl. Her til morgen handler det om biodiversitet i Svendborg Kommune under sloganet Vilde Svend. Jeg besøger studiet af August Storm Carlsen, der er skov- og landskabsingeniør i Natur og Miljø, og så Birgitte Frederiksen, der er afdelingsleder i samme afdeling. Og nu har vi jo været omkring borgerne og været omkring kommunen, og som vi talte om det tidligere, så nogle af dem, der jo har rigtig meget jord her i Svendborg Kommune, det er jo landmændene. Og dem har I også en plan med. Ja, vi er jo som myndighed på tilsyn hos landbruget en gang imellem, og der vil vi lave en lille folder om viben. Vi har en meget engageret ornitolog her i Svendborg, som har fulgt vibens igennem rigtig, rigtig mange år. Og den er truet på dens levesteder og ynglesteder. Meget af det her handler jo om viden, men i hvert fald, det vi kan gøre fra kommunens side, det er at oplyse om, hvad man med små tiltag kan gøre for måske at skærme dens ynglesteder, når de yngler derude på agerjorden.
Og det, jeg hører sige, det er, at det handler meget om, virkelig, om oplysning og viden. Jeg ved jo også, at jeg har et projekt i gang med Naturama, der skal lave inspiration også, ikke? Ja, sammen med Naturama, der er vi i gang med at lave et inspirationskatalog til haveejere. Og det, vi talte om lidt tidligere her med, hvordan kan man gøre haven lidt mere vild og skabe lidt flere levesteder til dyr, planter og insekter. Det tror vi på, at der skal lidt oplysning til omkring, og der skal lidt idé-inspiration til. Og der barsler vi med sådan et katalog her, forhåbentlig her omkring juni måned. Og så skyder vi det i luften med 3 havebesøg hen over sommeren her, sammen med naturvejleder Emil Sanderhoff fra Naturama, og Arne Brun nede fra vores afdeling Natur og Miljø. Arne, han er enormt skrab på planter og botanik og sådan noget der, så det håber vi på, at det kan inspirere folk til at være lidt mere vilde hjemme i haverne. Og så tænker jeg, at det er jo også lidt ligesom, altså du, der er mange, der kører de her boligblade for at inspirere til, hvordan kan man indrette sig hjemme. Så det handler vel også om inspirationen til, hvad kan jeg gøre i min have. Der ved jeg, at I laver sådan nogle havebesøg. Ja, altså... Ja, jamen nemlig det der, altså vi skal have borgerne også til at inspirere hinanden, fordi der er rigtig mange gode idéer derude. Så vi vil gerne være den platform, der formidler det her. Så derfor også den Instagram-profil, vi skal have lavet, at folk de kan sende billeder ind, så vi kan blive inspireret af hinanden. Landmændene er jo mange af dem rigtig hårdt presset, og har jo ikke lige råd til bare at afstå jord. Men jeg er jo også villig, fornemmer jeg, til at spille med i den her kamp. Så I har fået en idé, nemlig at vi skulle gå sammen, og så at borgerne er med til at spytte penge i landbrugsjord. Kan du ikke forklare, hvad det går ud på? Jo, men det er jo fordi, at hvis det virkelig skal batte noget, jamen så skal der være landbrugsjord, der bliver taget ud af drift. Og det koster jo et eller andet. Og hvor meget er man villig til at selv at betale, altså for at gøre en indsats i forhold til det her fællesskab? Og nu siger selv, så er det dig og mig og producer Peter. Ja, præcis. Heldigvis så Naturfonden har lige slået en kampagne i gang, hvor man kan købe landbrugsjord for 12 kroner per kvadratmeter, tror jeg det er. Og det er simpelthen for at lave om til biodiversitet. Og det vil vi rigtig gerne gøre her i Svendborg. Vi havde faktisk fået ideen for noget tid siden, vi bare ikke kom så langt med den. Men det der med at købe det lokalt, altså fordi så har man måske også adgang til den natur, man så selv har fået købt derude, ikke? Så ved man, hvad pengene har gået til. Så den idé arbejder vi lidt videre med. Det her, det er jo, kan man sige, store planer, altså lange planer, men altså allerede nu kan man jo tænke, at jeg begynder at se altså, lidt af frugterne af det her, ikke? Jo, og jeg tænker sådan, altså det er lange planer, men det er også en supertanker, vi skal have vendt, ikke? Den her tilbagegang af biodiversitet eller af den biologiske mangfoldighed, den er jo stået på igennem mange, mange år nu efterhånden, ikke? Og det tager formentlig lige så lang tid at vende den her skude igen, men det er altså, det er ligesom med klimaet, vi skal have det vendt nu. På samme måde skal vi have vendt den her tilbagegang af arter i naturen. Vi ikke lover mig, at I kommer ind en anden god gang og fortæller mere om det her, når vi er nået lidt længere i processen. Det vil vi helt sikkert. Tak for besøget. Tak. Og så er der i øvrigt også mulighed for, at du kan se meget mere om det her emne, fordi der i weekenden jo på TV2 er den store galafest, hvor man simpelthen sælger landbrugsjord, og i øvrigt er meget, meget fokus på, hvordan vi kan få mere biodiversitet. Ikke bare her i det sydfynske, men i hele Danmark. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.